I denne her video der vil jeg præsentere Vitamix's 1,4 liters kande. Jeg vil starte med at tale om vådkanden, som minder om den kande, du får med, når du køber din blender. Eneste forskel er, at den er på 1,4 liter, hvor den originale kande er på 2,0 liter. Det gør også den her kande genial til små blends. Det vil sige, hvis du skal lave en lille portion hummus, en lille portion is eller sågar en tyk smoothie, så kan man altså nemmere komme rundt med tamperen i og med, at kanden er mindre. Så den er super god til dig, der laver mindre portioner. Tørkanden, som jeg har stående herover, den er til gengæld rigtig god til alt, hvad der er tørt. Så den er super god, hvis man vil lave glutenfri mel. Noget af det, vi bruger den rigtig meget til derhjemme, det er sådan noget som rismel, quinoa-mel, majsmel og også mandelmel. Og den måde, kanden fungerer på, det er, at den ligesom blæser ingredienserne op, i stedet for at trække det ned. Så man kan sige, at hele funktionen i kanden er markant anderledes, og det gør også, at det ikke varmer ingredienserne op. Så det er altså en kande, vi bruger rigtig meget. Jeg har også hørt rygter om fra venner og bekendte, som bruger den til kaffe som kaffekværn. Man kan også bruge den som krydderikværn. Personligt så er det primært glutenfrit mel, vi laver derhjemme, fordi det koster spidsen en jetjager, og det er så ultra nemt at lave selv. Den sidste kande, jeg vil demonstrere, det er nok til Vitamix-nørden. Det er Vitamix's AirDisk, og den fungerer på den måde, at der er ikke nogen kniv hernede. Der er bare en skive med nogle huller i, og det betyder, at vi får pumpet rigtig meget ilt derind. Det er til gengæld super fedt, hvis du gerne vil lave din egen mayonnaise eller nogle saucer, og du kan lave flødeskum. Du kan selvfølgelig også bruge den til at piske mælk på, om det er kold og varm mælk. Så det, den egentlig gør, det er, at den pumper en masse ilt ind i det, du blender. Du kan læse mere om Vitamix og se alle tre kander inde på highonlife.dk.